Hej, i denne video vil vi pakke VoiceBird ud, vise dig hvad der er i æsken og fortælle dig om VoiceBirds interface. Lad os komme i gang. Her er æsken med den hvide VoiceBird. På bagsiden ser du et overblik over VoiceBird features. Lad os se hvad der er indeni. Her finder du brugsvejledningen. Et VoiceBird klistermærke og et USB-kabel til at overføre dine voicefiler. Her ser du VoiceBird og til venstre en Quick Start Guide til at forbinde VoiceBird til din telefon. Lad os kigge på VoiceBird interface. På forsiden af VoiceBird ser du en store optag-knap, som du kan bruge til at optage dine mobilsamtaler og til at lytte til voices, du tidligere har optaget. I øverste venstre hjørne finder du statusindikatoren, som lyser rødt, når VoiceBird optager din mobilsamtale. VoiceBird har 2 indbyggede Bluetooth-moduler. En, der forbindes til din mobiltelefon, og en, der lader dig forbinde dit Bluetooth-headset. Her er batteriindikatoren. Når alle 3 lys er tændt, er batteriet fuldt opladt. Et enkelt lys, der blinker hurtigt, betyder, at batteriniveauet er lavt. I bunden af VoiceBird er der 2 indgange. Den første er et headset-stik, der lader dig tilkoble dit foretrukne trådet headset. Den anden er en USB-port til opladning og til at overføre voices til din computer eller din personlige konto på voicebird.com. For mere information, se brugsvejledningen eller besøg support på voicebird.com.